Hej, jeg vil meget gerne introducere mig selv. Reintroducere mig selv til dem, som allerede kender mig. Jeg hedder Charlotte Nielsen. Jeg har en forretning, som nu hedder Charlotte Nielsen Life. Jeg hjælper mennesker på deres rejse i livet. På sundhed, både fysisk, men specielt også mental sundhed. Og helt på sjæleplan. At kunne mærke sig selv. Og være med i livet. Jeg er nylig vendt tilbage fra England. 33 år har hele mit liv været på engelsk. Og da jeg skulle vælge et forretningsnavn her i Danmark, ja, så kunne det kun være Life. Charlotte Nielsen Life. Livets rejse. Dens udfordringer, dens mysterier, dens glæder, sorger. Hele bølgen af alt, hvad vi får serveret op og ned. Det har altid interesseret mig. Jeg har altid søgt at stille spørgsmål til livet og finde svar. Og jo mere jeg arbejder med det, jeg gør, jo mere finder jeg ud af, at det ikke er så meget svarene. Det er mere bare det at stille spørgsmål og være med i livet. Pay attention. Være nærværende. Så jeg arbejder med et system, der hedder Body Talk-systemet. Det har jeg gjort i 25 år. Og jeg har arbejdet med tusinder af mennesker i den tid. Jeg har også undervist i 18 år. Og det glæder mig nu her i Danmark, at fysisk kunne tilbyde sessioner, både til privatpersoner, altså enkelte sessioner, og også kurser. Så dem, som har lyst til at lære nogle fantastiske redskaber, kan tage noget med hjem i posen til dagligdagen. Og dem, som gerne vil starte en ny karriere, som jeg gjorde alle de år siden, kan starte med fundamentals. Altså hele grunduddannelsen. Jeg uddanner nye body talk behandlere. Så sig endelig til, hvis det interesserer dig, og kig efter kursustider. Jeg arbejder nu fra Køge Nordområdet, og der kan du se mig til en session til dig. Og du kan også møde mig på nettet, fra hvor som helst i verden du er, og når som helst det passer. Klik på bookingsystemet, så vil du se, hvad der findes der. Men allermest er det spændende at skifte sprog fra primært at fungere på engelsk til nu at fungere på dansk. Så velkommen til. Hvis du er interesseret i livets rejse, hvis du mærker eller ikke mærker dig selv, og også føler, at underliggende de mange ting, vi oplever, de fysiske spændinger, skavanker, dybe mønstre, vi holder, at der ligger en større historie. Det har været min oplevelse i alle de år, at jeg først har fundet en fred, et sted i mig selv, jeg kan hvile, man siger en healing, på symptomer af alle mulige arter, ved at kigge på historien. Og det er det Body Talk hjælper med. At samle de forskellige dele af historien sammen, sådan at vi kan blive hele mennesker igen. Der kan både være fysiske, fra psyken, vores mentale mønstre, og helt fra sjæleplan, hvem er jeg egentlig? Og hvad betyder det overhovedet at være et menneske her i livet? Når vi begynder at lave forbindelser mellem de dele af os, som gennem livet er, jeg vil sige, at forbindelserne ikke er så tydelige mere, så hjælper jeg dig med at komme tilbage i dig selv. Så det vil være en fornøjelse at se dig. Hej.